Tartarsovs, den er super nyttig at kunne. Det er sådan lidt den fine udgave, den danske remoulade, vi kender. Den duer til at komme på alt muligt. Fiskefilet og skaldyr og frityrestegte ting. Dyppelse til pomfritter og burger. Der er sådan fyldt, så er der selve sovsedelen, og så er der krydderurter. Det gode ved det er, at man kan jo selv bestemme, at man kan dropfylde, hvis man ikke kan lide alle de der sure ting. Man kan ændre de krydderurter ud til nogen, der passer bedre til det, man skal have, eller hvis der er nogen, man ikke kan lide, der kan være koriander i det. Man gør ligesom man vil, men hvis man har den grundlæggende, så har man da i hvert fald noget at gå ud fra. Vi samler det hele i en skål. Mayonnaise, det er jo selvfølgelig bedst med en hjemmerørt, men det er ikke super vigtigt, fordi at de andre ting, man kommer i, de smager faktisk så meget, at selv en god købeind, den er okay til det her. Sender dem. Lidt yoghurt for en lidt blødere konsistens. Og så skal vi hakke fyldt enderne af. Skal den over på midten. Og så skal jeg lange strimler. Og i små tærne. Cirka en millimeter. Og jeg gør det samme med cornichonerne. Skærer dem i skiver. Skærer dem i strimler. Det er ikke så nemt at gøre så fint, fordi de ruller lidt jo. Så må man jo hakke dem lidt bagefter. Cirka en millimeter på hver led. Og de skal være så små for at få smagen spredt så meget ud som muligt i sovsen. Og de her små runde kapers, de kan jo godt ligge og smutte lidt rundt, så det kan godt betale sig lige at mose dem lidt først, så de bliver lidt flade. Så er det nemmere at hakke dem. Samme størrelse stykker som resten. Og krydderurterne, dem tager jeg stort set bare som de er. Undtagen estragon, der piller jeg bladene af, fordi det her det er sådan lidt grenagtigt, og det gider vi ikke have i. Og det er nemmest at tage dem af imod, hvordan de vander. Og estragonen, det er den eneste krydderurt, jeg altid kommer i min tartarsovs, uanset hvad. Det nemmeste for mig er at samle det her i en stor bold, fordi så kan jeg skære det, som om det er et stort stykke. Og så skal det bare blandes sammen. Og når du kan se, at alt senapen, den er rørt rundt, og der ikke er nogen gule striber, så skal vi bare smage den til. Det er kun cirka 2 dl, så jeg sådan lige væk have mellem 3 fingre af salt, plejer jeg at komme i. Og et lille skvat citron. Citron endda. Perfekt. Cirka det halv af saften fra en halv citron. Så er den færdig. På køl med den. Så det skal du prøve.